Sidste spillerunde i gruppefasen ved EM er i fuld gang. Rusland møder Wales. Russerne, de har skuffet mange, hvor valiserne jo har overrasket og lige ved at få point mod England, men de ligger stadigvæk rigtig lunt i svinget, og et point her vil i hvert fald være helt sikker nok for til at gå videre. Spørgsmålet er så, om de også kan drille englænderne måske at tage en gruppesejr, hvis de kan slå Rusland. Det sidste er jeg mere i tvivl om. Ikke, at de kan slå Rusland, for det tror jeg faktisk godt, de kan. Men om de tager førstepladsen, altså jeg har en fidus til, at England vil gøre det færdigt mod Slovakiet. Men altså, hvis Wales kan få et godt resultat her og snige sig videre, vil det være en fantastisk præstation af dem. Og Rusland, altså man til Borglam indsats, de har leveret. Altså, tilskuerne har opført sig HT uden for banen. Holdet har leveret voldsomt under niveau inde på grønsværen. Så jeg tror, det er færdigt for Rusland her. Men de skal selvfølgelig ikke undervurdere sig. Wales er jo ingen gigant. De spiller med stort hjerte. De spiller med fantastisk passion. Smittende at se deres kampe. Topprofil i Bale, men også dygtige spillere på andre positioner. Jeg tror, det er nok til at slå Rusland, men jeg holder kattelemmen, Per Marksens kattelemme åben med at sige draw no bet. Men altså, Wales vinder. Ja, og jeg har også fidus til valiserne. Jeg tror bare ikke, der sker så meget i de første 45 minutter. Der vil jeg godt spille en målløs første halvleg. Jeg synes, Wales mangler måske lige det der sidste tryk. Jeg kunne presse dem helt ud over kanten i første halvleg af russerne. Og så vil man også sige, at et point er altså nok for Wales, og de vil nok heller ikke risikere at forsere alt for meget i de første 45 minutter af kampen. Så 0-0 efter de første 45 minutter, så kan Wales for min skyld meget gerne løbe med det hele efter pausen.